er en meget stor glæde for mig at være til stede i dag på Fuglsang Kunstmuseum til indvielsen af Niels Skovgaard-udstillingen. Jeg havde den glæde både at se den del af udstillingen, som var i Viborg, og den del, som var i Vejen. Og jeg glæder mig særdeles til at se de to sider af den, eller de mange sider af den samme kunstner, samlet på et sted. Det er dejligt at se hans billeder. Det er spændende at se hans kunsthåndværk, hans billedhuggerværker. Men at få lov at se det samlet, det tror jeg bliver en stor oplevelse for alle her i dag. Det er også med slætskyld stolthed, at jeg ved, at jeg har et meget elsket billede med på udstillingen. For lige så meget man kan savne at have det hængende, lige så stolt er man også, når nogen gerne vil vise det, man har. Det er lidt ens børn. Så jeg håber, at alle vil få nogle dejlige oplevelser her, og at folk vil komme strømmende til fra langt omkring for at se denne fine udstilling på dette meget særlige og meget charmerende sted. Og med disse ord vil jeg gerne have udstillingen på åbning.